Dommer og mestermand, spænding, drama og overraskende twists. Svend Jansens liv knuses, da hans kone forsvinder med en anden. Hærget af sorg og raseri planlægger han hævn, men med fatale konsekvenser for uskyldige kvinder. Daniel, stadig hjemsøgt af fortidens traumer, møder uventet den drabsmand, der ødelagde hans liv. Mødet bringer uventede og dramatiske forandringer. Under et besøg hos sin adoptivdatter Mathilda i Aarhus møder Daniel en hjemløs person, der vækker hans nysgerrighed. Kan han hjælpe denne person tilbage på ret køl? En kvinde findes druknet i et sommerhusområde. Var det selvmord eller mord? Daniel indlemmes i efterforskningen og jagten på en mulig morder. En populær datingside bliver omdrejningspunktet for romanen. Mens de fleste medlemmer søger kærlighed, gemmer en ondsindet person sig der og bruger siden til at finde ofre. Daniel opretter en profil for at afsløre denne person, men hans medlemskab udvikler sig hurtigt på en uventet og dramatisk måde. Er du klar til at blive revet med i en spændende og tankevækkende fortælling? Læs Dommer og mestermand af Boye Aagaard Christensen i dag. Vi håber, du får en god læseoplevelse.